Altså Dokken er jo i virkeligheden et demokratisk hus. Det er ligesom en plads i byen, hvor man mødes på tværs af alder og uddannelse og interesse og tro og alt muligt andet. Så er Dokken i virkeligheden et åbent, overdækket byrum, hvor vi kan alle de forskellige ting, som vi kan ude i byen også. Så på den måde er det et borgernes hus. Det er dem, der skaber det liv, der er herinde. Det har i høj grad været gennem hele den her proces været et sted, hvor vi lavede borgerinddragelse. Borgerne er blevet inddraget i alle de forskellige delprocesser, der har været igennem opbygningen af bygningen og de services og faciliteter, vi har herinde. Ja, så sætter du dig ned. Du skal vælge, om du vil bruge arme eller ben. Gør ben, hvis du kan mærke, den hjælper den. Okay, det var lidt hurtigt. Jamen, DocX, det er et inspirationsrum, hvor vi har en masse velfærdsteknologier. Så det er en slags udstilling, hvor folk i alle aldre og alle målgrupper kan komme ind og prøve af på egen krop. Finde ud af, hvad der egentlig findes på markedet, og hvor de eventuelt, hvis de er interesserede, kan få hjælp til at søge om, hvis de selv vil have det. Vi er en masse medarbejdere, som har noget sundhedsfaglig baggrund, så vi kan vejlede hensigtsmæssigt, og så hvor vi alle sammen har erfaring med teknologien. Altså nu har vi det her tema, der er sundhed og træning, så der er rigtig mange af teknologierne, som bidrager til mere sundhed, kan man sige. Der er for eksempel en teknologi, som er udviklet til folkeskolebørn, som bidrager med, at det giver bedre læring, fordi det her med at koble aktivitet og læring giver meget større effekt. Så på den front er det meget på skolerne, men så har vi også teknologier, der giver mere selvstændighed. For eksempel et skylletørretoilet, som vi også har i udstillingen, og som folk faktisk også kan prøve af på toiletterne, giver også meget større selvstændighed, men også et bedre arbejdsmiljø for medarbejdere og tidsbesparelse. Så der er jo nogle teknologier, som har lidt af hvert af besparelser i. Jamen, vi er i Center for Innovation i Aarhus, og det vi gør, og det vi ligesom er sat i verden til at gøre, det er at understøtte innovationsarbejdet på tværs af hele Aarhus Kommune. Så det er den her tværgående tankegang, hvor man går væk fra at tænke i de enkelte magistratsafdelinger, man arbejder med at løse nogle af de her wicked problems, som vi står overfor som samfund i dag, ved at tænke tværgående. Og den tilgang, vi har til at arbejde med de her wicked problems, det er sådan en, det vi kalder en design-tænkningstilgang til innovation. Altså en design-drevet tilgang til innovation, som især er kendetegnet af at være meget borgernær, men i det hele taget faktisk meget menneskecentreret, fordi vi skal også passe på, at vi ikke kommer til at fokusere så meget på borgerne, at vi glemmer medarbejderne. Og i virkeligheden, det vi jo også udfordrer, det er måske en gammeldags, traditionel opfattelse af, hvad en kommune er. Men i virkeligheden er et bibliotek kommunen lige så vel som dem, der ordner vejene eller alt muligt andet. Men her der oplever folk bare i høj grad, at kommunen er dem. Det er dem selv. Det er dem, der har indflydelse på, hvad det er, der skal ske i det her hus. Så den gensidige generøsitet, der er mellem borgerne og kommunen, er jo fantastisk at få udlevet i det her hus.